Mit absolut yndlings rap-vers ever, tror jeg godt, jeg tør at sige, det er det første vers på det nummer, der hedder Life's a Bitch fra Nas' debutalbum Illmatic. Og det er ikke engang Nas selv, der rapper det. Det er den rapper, som er featuring på det nummer, der hedder AC. I den her video kunne jeg godt tænke mig at tage den tekst og læse den linje for linje og prøve ligesom at finde ud af, hvad han egentlig siger på det her track. I'm saying that's what this is all about, right? Clothes, bank rolls and holes, you know what I'm saying? Yo, then what, man? Visualizing the realism of life in actuality. Fuck who's the baddest, a person's status depends on salary. And my mentality is money orientated. I'm destined to live the dream for all my peeps who never made it. Det første, han siger, det er visualizing the realness of my life in actuality. Og det tror jeg er sådan noget med, at han indser, at det måske i virkeligheden er et lidt hårdt miljø, han befinder sig i, og alle hans homies er lidt hårdt ramt af kriminalitet og så videre. Så det tænker jeg, det er det, han mener med den linje her. Så siger han bagefter, fuck who's the baddest, a person's status depends on salary. Altså, fuck hvem der er den slemmeste, fuck hvem der er den hårdeste gangster. Det er ligesom om status, det kommer an på, hvor mange penge man tjener. Og bagefter siger han så, at hans mentality is money orientated. Det vil sige, han er all about making money. Så bagefter siger han så, I'm destined to live the dream for all my peeps who never made it. Det vil sige, han lever ligesom for at leve den drøm, som alle hans homies, der ikke klarede den, havde. Så lad os lige prøve at høre de næste par linjer her. We were beginners in the hood, it's proper sinners, but something must have got in us, cause all of us turned to sinners. Now some rest in the peace and some are sitting in San Quentin. Others such as myself are trying to carry on tradition, keeping. Så den næste linje, som jeg kommer med her, det, der siger han, 'cause yeah, we all beginners in the hood as 5%ers. Hvis man skal forstå den her linje, så kræver det lidt, at man ved, hvad 5%ers er. Og så vidt jeg har forstået på det hele, så er 5%ers en form for black power movement, der foregik i New York, men som havde islam som centrum, og hvor man ligesom sagde, at den sorte mand var bedre end den hvide mand og sådan noget. Så vidt jeg har forstået, så er det sådan lidt sådan noget, det gik ud på. Og det kunne måske også forklare, hvorfor Nas, jeg er ret sikker på, at Nas, han hedder Omar til efternavn. Jeg prøver lige at tjekke det. Nej, okay, nu skal jeg høre Nas, hans borgerlige navn, eller hvad man skal sige, det er Nasir bin Oludara Jones. Der kunne godt, ligesom det der bin og Nasir og sådan noget, det kunne godt klinge lidt muslimsk, så jeg tror, den her, det er sådan et, ligesom siger, at de startede ligesom alle sammen ud som de der 5%ers. Det næste, han siger, det er, something must have got in us, cause all of us turned to sinners. Og det er jo også, hænger jo godt meget godt sammen med, det er en religiøs bevægelse, det her 5%ers. Det er sådan, jeg læser det i hvert fald. Now some resting in peace, and some are sitting in San Quentin. Der fortæller han, at der er nogle af hans homies, der er døde, men der er også nogen, der sidder i San Quentin, som er et fængsel i Amerika. Så siger han så bagefter, others such as myself is trying to carry on tradition. Og der tænker jeg lidt om, hvad han mener med den her linje. Mener han, at han prøver at bære traditionen videre med det der 5%ers, islam, muslim ting, eller er det sådan den her hiphop-tradition, han bærer videre? Det er jeg ikke sådan helt med på. Så lad os prøve at høre nogle af de næste par linjer og se, hvad han siger der. I den næste linje, så siger han så, keeping this Schwabo-Wesent street ghetto essence inside us. Og der kræver det også lidt, at man ved, hvad Schwabo-Wesent er. Men han siger ligesom, at altså, de har en eller anden spirit af noget ghetto freshness eller noget, ikke? Og der har jeg så læst mig frem til, at Schwabo-Wesent er et marketingudtryk, som Schweppes brugt om deres sodavand, for ligesom at fortælle, at der var mange bobler i, og det var sådan en frisk sodavand og sådan noget. Så det er meget sjovt, det er sådan en reklame-ting, der er kommet ind i den her tekst. Og så bagefter siger han så, 'cause it provides us with the proper insight to guide us. Så der siger han måske ligesom, at den der street ghetto essence, den giver dem sådan en guide til, hvordan de skal gebært sig i livet. Even though we know somehow we all gotta go, but as long as we live in thieving, we'll be living with some kind of dough. Der siger han ligesom, de ved godt alle sammen, de skal dø og sådan noget, men så længe de hustler og laver kriminalitet, inden de dør, så er de i hvert fald sikre på at komme afsted med noget dough, altså nogle penge, ikke? Og så kommer der, så lad os lige spille det sidste her, det er nogle griner af linjer, det her. Så det næste, som AC siger, det er so until the day we expire and turn to vapors. Altså indtil den dag, hvor vi ligesom udgår eller dør, tror jeg, han siger, og bliver forvandlet til damp. Så siger han så bagefter, me and my capers are be somewhere stacking plenty papers. Og første gang, jeg læste den her linje, der tænkte jeg sådan,
Okay, direkte oversat, så det her mig og mine capers kommer til at være et eller andet sted og tjene nogle penge. Og der tænker jeg sådan, capers, er det en fejl? Fordi capers, det betyder capers, altså ligesom de der capers, man spiser til tunsalat og sådan noget. Men det er åbenbart et udtryk for mig og mine homies, altså mig og mine capers. Keeping it real. De sidste to linjer, han stod af med det her, det er altså keeping it real, packing steel, getting high. Altså keeping it real, packing steel, det må være har guns på sig, er strapped. Getting high, det er jo så, at de ryger weed. Og det sidste så, det han siger, det er så, altså, cause life's a bitch, and then you die. Ja. Og det er jo så hele pointen i sangen, at livet er en bitch, og så dør du. Så hvorfor kan du ikke lige så godt bare lave en masse ballade, og lave en masse kriminalitet, og tjene nogle hurtige penge, og fuck det hele op for samfundet, ikke? Det er sådan meget samfundskritisk tekst, det her i virkeligheden, så. Det var det. Ses.